Vi sidder nu her med Ida Kaar. Hvordan var det at være med i det første børnevideo Grand Prix som 11-årig? Jamen, det var rigtig, rigtig sjovt. Jeg tror, det var min første gang, jeg prøvede at spille sådan min egen musik i radioen. Den musik, vi selv havde lavet med alle pigerne i bandet, så det var en rigtig stor oplevelse at være med til. Hvordan er det at være musiker? Åh, det synes jeg er et dejligt liv. Det passer mig rigtig godt. Man kan få lov at sove længe om morgenen, det kan jeg godt lide. Og så elsker jeg at spille musik. Så det er jo bare lykke, at jeg kan få lov til at leve af det, jeg elsker at lave. Hvad er forskellen på, at nu ved vi, at du har spillet en del i Holland, for eksempel. Hvad er forskellen på at spille i Danmark og i udlandet, og hvorfor? Jamen, jeg tror, at den største forskel er for mig, at jeg kender ikke de lande nødvendigvis, jeg kommer til. Og det med, at der er folk så langt væk, der kender min musik, det er jo helt fantastisk og dejligt. Det er selvfølgelig også skønt at spille herhjemme, men det er sådan nok den største forskel, at jeg bliver altid overrasket over, når folk i Polen for eksempel kan min sang, eller endnu længere væk. Det kan være Brasilien. Jeg har lige været i Brasilien. Det var meget fascinerende at prøve. Man oplever nogle andre kulturer, møder nogle andre mennesker, end man er vant til, og det var altid spændende at møde forskellige mennesker. Jeg elsker forskellighed, så det er rigtig, rigtig godt og stort. Men nu har du jo spillet i Brasilien jo, men hvordan var det at spille, for det er jo noget helt andet end det, du skal til i dag jo. Jamen altså, nu ved jeg jo så ikke, hvordan det er i dag, men altså, jeg går ud fra, nu har jeg spillet her før med Knæskerne, og det plejer jo at være nogle sjove fester, og folk giver den gas her og er gode til at holde fest. Og det var egentlig det, som jeg synes var mest i øjenfaldene med Brasilien, at folk var så glade og positive og elsker musik og elsker at danse. Jeg ved ikke, om forskellen egentlig er så stor andet, end man mentalt er et andet sted, og det kan være ret vildt oplevelse. Hvordan var det at spille sammen med Fedde Gran? Jamen, det er altid fantastisk at spille med Fedde. Fedde er en rigtig, rigtig god DJ, en af de bedste, jeg kender, vil jeg sige. Og jeg elsker hans set og hans stil og hans musik, så det er rigtig, rigtig fedt at få lov til at spille med ham en gang imellem os. Hvornår kommer der en ny CD fra dig? Og i Danmark? Det ved jeg faktisk ikke præcis, hvornår der gør det, fordi vi udgiver lidt singler rundt omkring med forskellige tempo, så nogle gange så er vi måske i gang i noget i Tyskland, og så er der en anden i USA, og sådan, så det er lidt for skudt. Så det kommer lige an på, hvis der nu er en eller anden ting, der hitter rigtig, rigtig meget i Tyskland, så er det jo tæt på Danmark, så kan det være, den kommer i Danmark også. Så. Men inden for det næste halve år i hvert fald. Men lige nu bør der jo spille, har jeg i hvert fald hørt, at du bør spille en ny single fra dig i Tyskland. Ja. Har vi nogen forventninger til at høre den i dag? Time, som er den nye single, ja, den har faktisk allerede været ude og er ude i Danmark. Den blev uundgåeligt på P3 for nogle måneder siden, og så siden den udkommet i Tyskland. Så I spiller den? Den spiller vi også, okay. I aften. Yes. Ja. Hvad er dine forventninger til at spille her på Sjøenhedsfestivalen? Jamen, jeg glæder mig til at spille. Jeg forventer og håber, at folk er friske, selvom vi jo spiller lidt sent, og I har sikkert været i gang hele dagen. Så jeg satser på og håber på, at folk holder fest og glade, og det har jeg i hvert fald selv tænkt mig at være. Hvordan var det at være med i Venner for Livet? Jamen, Venner for Livet, det var rigtig, rigtig sjovt og underholdende. Man kan sige, det var meget... sådan det mest faste arbejde, jeg har haft i den her branche. Man har jo ikke så meget fast arbejde, så det var sjovt på en eller anden måde at vide, hvad man skulle hver uge, og sådan gå op til det. Jeg prøvede at eksperimentere lidt med at være piger i en gruppe og alt sådan noget. Så det var en sjov oplevelse, helt klart. Hvad laver du, når du ikke spiller musik? Når jeg ikke spiller musik? Jamen altså, der er jo så mange ting at lave for at holde gang i det. Der er jo fotosessions, og der er videoer, og der er interviews, og der er alle de her ting, som vi også skal køre. Det skal jeg jo også gøre. Ikke at overhovedet klage over det, men der er jo ikke andre rigtigt, der kan gøre det end mig. Det er jo ligesom mig, der sidder på den, så de ting skal ordnes. Så skriver jeg jo selvfølgelig sange og alle sådan nogle ting der. Men lige så snart jeg har fri og kan komme til det, så mødes jeg med mine veninder, og så sidder jeg og drikker kaffe latte, hvor jeg nu kan slippe afsted med det, eller hænger ud med min kæreste og gør det samme. Så det er jo, ja, det gør mig. Hvordan ser fremtiden ud for dig? Jamen, altså nu har jeg jo lavet musik hele mit liv, og kan ikke forestille mig, at jeg ikke skulle fortsætte med det.
Så det satser jeg stærkt på at blive ved med. Jeg ved ikke, hvilken form det nødvendigvis tager, om jeg begynder at skrive lidt mere til nogle andre, og på den måde begynder at udvikle lidt og få et hjemmestudie op at køre, og begynder at producere lidt mere selv. Men helt klart noget med musik. Så hvornår kan vores lytter forvente, at de kan komme og høre dig til næste koncert? Hvornår der kommer næste plade? Næste koncerter. Næste koncerter. Jamen, vi spiller jo en del her sommeren over. Så bliver det jo nok... Skanderborg. Desværre ikke Skanderborg i år. Jeg elsker den festival, men jeg tror, vi har spillet der lidt for mange år i træk, til at vi kan få lov igen. Men ja, der er noget Tunefestival, og ja, der er sådan lidt forskelligt. Man kan se det inde på idakort.net. Der kan man se alle festivalerne og alle showsene. Nu havde vi jo noget med det der morgensang, så skal vi ikke synge en lille morgensang. Nu handler det jo om, at vi har to personaler, som ja, kan godt lide at få morgensang. Og det havde så vi, nogle af eleverne, lavet så et vædemål med dem. Det drejer sig om, at hvis vi kunne få Ida Kåre til at ja, synge morgensang, så vandt mig fransk en flaske mokai hver. Men hvis så vi ikke skulle, så skulle vi spille en fønnersang til noget opvarmning til en fønners koncert i år. Så nu vil vi gerne lige høre dig give en ordentlig morgensang, så I kan vågne. Godt i morgen tidlig. Er der nogen speciel sang, I godt kunne tænke, eller skal det bare være hvilken som helst sang? Det er helt valgfrit. En morgensang. Okay, hvad synger man til morgen? I østen stiger solen op, den spreder om Gud og dør. Ej, det kan jeg ikke engang, den tekst det må være. Så bliver det lille Peter Edderkop. Det er da en morgensang. Lille Peter Edderkop kravlede op ad muren. Så kom regnen. Så kom solen. Nej, det var regnen, ja. Lille Peter Edderkop kravlede af dig op. Godmorgen, Peter Petersen. Og Jeppe. Og Jeppe, godmorgen til dig også. Og vi siger tusind tak. Selv tak.